Skål. Men der er jo også vold. Ja, det nye 100 hvor er det? Skål. Skål. Ja, men skal vi så tage en lille sang? Should we take a little song, Santa Claus? Hvad skal det være for en? Skal det være den med på loftet sidder næsten? Det er godt. Ja, den er god, ikke? Hvad siger I andre julemænd? Er I med på en lille sang? På loftet sidder næsten. Vi skal bare falde ind, så godt I kan. Og det er bedst med julehatten, så kan man bedst huske den. Ja, det står faktisk skrevet på en side. Er alle julemændene klar? Ja. 2, 3, 4. Så loftet sidder nissen med sin julegrød. Så julegrød, så god og sød. Han ligger og han spiser, og han er så glad. For julemad, det er hans bedste mad. Rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. De vil så gerne alle julegodter, og de står om nissen tæt i ring. Men nissefar han truer med sin store ske. Kan I nu se at komme væk? Jeg vil have min julegrød i ro og fred. For ingen vil jeg dele med. Men rutterne de skokker, og de svanser, og de svanser, og de svanser. De kigger på grøden, og de svanser, og de står om nissen tæt i ring. Men nissefar han er en lille hissig prop, og med sin krop han gør et hop. Jeg henter katten, hvis I ikke holder op. Når katten kommer, skal det nok blive stop. Så bliver alle rotterne så bange, så bange, så bange. De vender sig og hopper et par gange. Og 1, 2, 3, så er de væk i sæk. Konfekt. Skål, gutter.